Godmorgen venner, velkommen til den her video her. I dag der er det onsdag den 14. maj 2025, og klokken er lige nu 9:15 om formiddagen. Jeg har fået mig en kop kaffe her til morgen, som I har set. Virkelig dejligt. Så har jeg lige skiftet til noget træningstøj, fordi at jeg jo sidder i min bil lige nu og skal til op og træne. Jeg skal op og træne ben her fra morgenstunden af. Jeg føler stadigvæk det er morgen. Jeg har ikke lige udrettet så meget, siden jeg vågnede. Jeg vågnede klokken 8. Det var virkelig dejligt lige at sove lidt ekstra. Jeg var virkelig tidligt op i går og havde næsten ikke sovet natten til i går. Så jeg havde brug for bare lige at sove, indtil jeg kunne mere. Og jeg vågnede klokken 8, og det var synes perfekt. Så har jeg bare lige haft en stille og rolig morgen her de sidste par timer. Jeg har ligget og set lidt YouTube, drukket min kaffe, ordnet lidt praktisk. Men nu står den altså på en bentræning denne onsdag formiddag. Senere i dag, der fylder min allerbedste veninde 25. Det betyder kanel, som nogen måske ved. Det er sådan en lidt sjov tradition, hvor man får hældt en hel masse kanel ud over sig. Det ved hun naturligvis ikke, at det kommer til at ske. Hun ved godt, at jeg kommer hjem til hende og skal spise noget pizza, tror jeg. Og hun skal selvfølgelig også have sin fødselsdagsgave. Men hun ved altså ikke, at der kommer en hel masse veninder og venner og skal give en kanel. Og det synes jeg bare er mega sjovt. Jeg glæder mig så meget, og jeg håber rigtig meget, at jeg lige kan få et par clips af det. Det kunne være så sjovt. Så det skal jeg senere i dag. Der skal jeg hen klokken 3. Derfor vil jeg også gerne lige nå at få den her træning af vejen her om formiddagen. Og så skal jeg efterfølgende lige ud til Rosengårdscentret, som ligger her i Odense, fordi jeg rigtig godt kunne tænke mig at finde sådan en stor ballon, jeg kunne købe, og sådan komme hjem til hende med. Sådan en fødselsdagsballon. Der har jeg bare sådan en idé om, at det kunne være lidt cute, så det håber jeg lidt, at de har derude. Så derfor vil jeg altså køre op mod fitness nu for min træning af vejen. Så skal vi ud og købe den der ballon og hjem til hende lidt senere. Så det bliver en virkelig dejlig dag. Nu vil jeg starte den her bil og køre op mod fitness, og så ses vi oppe i fitness. Det er lige op på, at jeg har glemt min høretelefoner derhjemme. Skal jeg virkelig raw dog den her træning uden musik? Jeg er kørt herop. Måske er det meget sådan at prøve. Ja, det er det vi gør. Det bliver simpelthen uden musik i dag. Uden høretelefoner. Lad os se hvad det kan. Nu vil jeg gå ind i fitness. Så sweaty. Det er helt vildt. Den her trøje her, der kan man også bare se alt, vil jeg lige sige. Men ja, jeg har også svedt virkelig meget. Jeg er blevet færdig med at træne nu. Klokken den er 12. Mega dejlig træning, og jeg fik filmet nogle clips derinde. Det er så underligt, hvor meget forskel der er på sådan noget. Jeg kan tage derind en dag og sådan slet ikke have lyst til at filme. Eller jeg har lyst til at filme, men jeg tør ikke. Og så kan jeg tage derind i dag og bare være mega ligeglad og have lyst til sådan at filme alt. Så underligt. Men det er jo kun godt, at jeg havde sådan en god træning og god oplevelse med det. Generelt så er jeg bare virkelig dejlig humør i dag, hvilket jo er skønt. Det kan man jo aldrig klage over. Jeg var virkelig sulten efter min træning. Surprise. Jeg havde været virkelig klog og lige tage en chokoladebolle med hjemmefra, som jeg lige har gået og spist i dag på vejen herover til bilen. Det er nogle chokoladeboller, jeg har lavet med hytteost faktisk. Og de smager sindssygt godt. Mums. Det ved jeg ikke lige hvorfor, at jeg føler for at sige. Men det gjorde jeg. Jeg skal virkelig hjem i bad nu og have mig et eller andet mere at spise, inden jeg skal ind og købe den der ballon. Jeg glæder mig faktisk lidt. Jeg håber virkelig, de har en anden sød en. Og at de har noget helium derinde, der kan puste den op også. Det regner jeg med.
Ja, det skal nok blive rigtig hyggeligt. Men jeg tænker altså, at jeg vil køre hjem nu og lige få mig et dejligt langt bad. Jeg skal virkelig have vasket hår nemlig, så det er det næste, der står på programmet i dag. Så vi ses derhjemme. Jeg er kommet hjem nu, og jeg står lige på mit badeværelse. Jeg skal for alvor have mig et bad. Men jeg tænkte, at jeg lige vil putte lidt olie i mit hår, fordi jeg jo skal vaske det. Så det kan vi da lige gøre sammen. Det er virkelig fedtet. Jeg vasker cirka mit hår sådan 2 gange om ugen. Så bruger jeg den her og lige lader den sidde i 20 minutter inden, at jeg vasker det. Og jeg putter det bare sådan, ja, i min hovedbånd selvfølgelig. Det var faktisk helt fint at træne uden musik, vil jeg bare lige sige. Jeg panikkede lidt, da det var, at jeg fandt ud af, at jeg havde glemt mit headset. Men det var helt okay. Jeg har virkelig store svedpletter under armene, men sådan er det altså bare. Jeg ved ærligt talt ikke, om det her rosmarinolie virker, men jeg føler mig produktiv, når jeg putter det i, og det dufter godt, og ja, jeg synes da, at mit hår det i hvert fald er blevet længere. Men jeg masserer det bare lige ind og lader det sidde lidt. Jeg har været i bad nu og fået tøj på og lidt makeup, som man kan se. Jeg har også lige fået lavet mig en skål skyr med jordbær, mysli og kanel på, som jeg lige vil spise, imens jeg lige gør mig færdig med at blive klar-agtig. Jeg har taget en rød t-shirt på, og så har jeg taget sådan nogle lyse hørbukser på, men det er ved at blive lidt overskyet, så jeg ved ikke, om de her bukser er lidt for sommerlige. Så det kan godt være at tage et par jeans på. Men jeg tænkte rød-hvid var meget cute, sådan til fødselsdag. Jeg skal lige have ret mit hår, fordi det trænger det til. Jeg prøver virkelig at lade være med at ræde mit hår, når det er vådt, fordi det har jeg hørt, man helst ikke skal. Men hvis jeg ikke ræder det nu, så har jeg sådan en tot herover, som der bare bliver sådan her. Altså hvis jeg ikke ræder det. Så jeg bliver simpelthen nødt til at ræde det, mens det er lidt fugtigt, selvom jeg godt ved, at det ikke er særlig sundt for håret. Der er ikke noget, der slår følelsen af nyvasket hår. Jeg elsker det. Jeg har for nyligt endelig investeret i en ny Olaplex nummer 6, som jeg bruger, når jeg har vasket hår. Og så har jeg også købt denne her hårolie fra Maria Nila, som hedder Soft. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor meget ruder herovre. Sorry, men det er bare sådan her, så der er altid på min makeup-bord. Jeg vil lige tage den her i mine spidser. Den dufter så godt. Den dufter sådan noget. Den dufter lidt af de der snørebånd, man kan spise. De der elefant. De røde lange. Jeg synes egentlig også, den er meget god, den her hårolie. Jeg kan ikke mærke så meget forskel på sådan nogle billige nogen af den her, men den dufter i hvert fald virkelig godt og føles lækker at putte i håret. Jeg har faktisk også været ude at købe et nyt armbånd. Jeg er jo faktisk egentlig på No Buy 2025, og det er egentlig også gået ret godt indtil den her måned her. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Jeg har bare lyst til at købe nye ting. Så jeg har købt det her armbånd. Jeg har også købt noget nyt træningstøj, og jeg har faktisk også købt nogle bukser, der venter på mig i Pakkeshop. Det er ikke så godt. Men det er det sidste, jeg køber. Så skal jeg ikke købe mere. I bought the jacket as well. Det har jeg sagt til mig selv. Jeg har fået lidt smykker på, jeg har fået rent mit hår. Jeg tror lige, jeg skifter bukser, og så får jeg spist min skyr. Og så skal jeg faktisk ud af døren, fordi ellers løber tiden fra mig. Og det sker rimelig tit. Så jeg vil get moving. Jeg kommer ud i bilen nu igen, og se hvad jeg fandt inde i køleskabet. Gemt inde bag nogle bøtter og alt muligt. Det gjorde mig så glad. Jeg skal så meget have den her på vejen ud til Rosengårdscentret. Virkelig en gave. Jeg har også lige taget mig en lille bøtte med ananas med. Jeg elsker virkelig ananas. Jeg elsker virkelig bare frugt generelt. Det er så lækkert. Jeg kører. Hej hej.
Jeg har det så varmt lige nu. Det er sådan lummert, men det blæser. Og jeg har gået rundt inde i det der center lidt for længe, vil jeg sige. Men jeg fik alt, jeg skulle bruge, og prøv lige at se. Ej, jeg kan ikke. Man kunne vitterligt lave sin egen ballon derinde, og da jeg fandt ud af det, så var jeg bare sådan, det er jo det, jeg skal. Så jeg har fået lavet den her lyserøde heliumsballon, hvor der står Nana 25 år. Og jeg glæder mig så meget til at give hende den. Det var meget besværligt at gå med den over til bilen, fordi det blæser udenfor. Men jeg kom herind, og jeg er safe. Jeg fik seriøst lige sådan nogle tanker. Prøv at tænke, hvis den flyver ud af min hånd. Det ville jeg virkelig blive ked af. Jeg fik også lige købt blomster inde i Føtex til hende. Jeg synes bare lige, de var meget søde at have med også. Og så fik jeg faktisk også lige købt en gave i bane. Godt nok ikke til Nana, men til min ven August, der har fødselsdag på fredag. Så det var mega dejligt at få gjort det. Det kribler simpelthen i mine fingre for at shoppe, kan jeg mærke. Jeg har jo besluttet mig for, at jeg ikke må købe noget hele 2025. Jeg ved godt, det lyder som et first world problem. Men jeg har så meget lyst til at shoppe, og jeg var lige inde i Zara, og de havde så mange gode ting. Og jeg kom også til at købe en lille t-shirt. Og det var virkelig ikke meningen. Og jeg var endda gået ud af butikken, og så gik jeg tilbage. Og det beviser virkelig bare, sådan, hvor afhængig jeg er af endorfiner, som shopping giver mig. Jeg bliver virkelig draget af alt, og jeg ser muligheder i alt tøj på en helt anden måde, end jeg har gjort før. Det er bare så vildt, at man kan være så afhængig af noget så skørt. Det jeg prøver at sige, det er bare, at det er vildt, at jeg bliver draget så meget af alt. Sådan, også bare inde i bane og i søsterne grene og sådan noget. Alt, der sådan har meget farver. Jeg har bare lyst til at købe det, fordi sådan, det bare taler til nogle knapper i min hjerne, og jeg synes, det kan forklare det. Og jeg tror bare, det er, fordi jeg ikke har købt noget længe, og jeg har været så vant til sådan at give mig selv dopamin med shopping på en eller anden måde. Ja, det synes jeg bare er lidt vildt. Og nu købte jeg så en lille t-shirt, som jeg lige vil vise. En lille søde, lyserøde t-shirt. Jeg elskede bare lige, at den var sådan en boatneck heroppe i halsen. Det synes jeg er mega flot. Og jeg tror faktisk, jeg vil hjem og lige skifte til den her. Det synes jeg kunne være meget nuttet. Jeg fik den ikke lige prøvet på, men jeg håber, den er flot. Og apropos det, så har jeg faktisk en pakke, som jeg skal have hentet. Ja, det er også fordi, jeg er kommet til at købe noget, og jeg er også kommet til at købe noget træningstøj den her måned og sådan noget. Så jeg har ikke været så god, vil jeg sige, i forhold til, at jeg skulle lade være med at købe noget hele året. Jeg er virkelig faldet i. Jeg er virkelig faldet i med begge ben hårdt i den her måned her. Jeg har bare slet ikke kunne styre det, og ja, det er sådan lidt pinligt at indrømme på en eller anden måde. Det er lidt vildt også, at det har mig i sådan et chokehold. Men ja, hvad kan jeg gøre? I det mindste købte jeg ikke noget hele januar, februar, marts og april. Så 4 måneder købte jeg ikke noget. Så nu har jeg lige købt noget nu, og så kan det være, at jeg ikke skal købe noget resten af året. Jeg håber det virkelig, fordi ja, det er jo tydeligvis en afhængighed, jeg skal arbejde med, når jeg har så svært ved det. Og det bliver faktisk værre endnu. Jeg føler virkelig, at jeg er på sådan en trappe på vej nedad lige nu. I den der pakke, jeg skal hente, der har jeg købt nogle bukser fra H&M, som er sådan nogle lyserøde flared træningsbukser. Jeg virkelig gerne vil have længe. Det er altid mit argument for ting. Det er, jeg gerne vil have det længe. Det er så åndssvagt. Og til de bukser, der er der en jakke, som der bare er så flot. Ja. I bought the jacket as well. Ja, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Men prøv lige at se, hvor pæn den er. Cute. Zip-up jakke, og så med de der lyserøde bukser, som jeg har fået hjem med posten, som jeg skal hente. Og så med den her, som sådan et lille træningssæt. Ej. Ikke kom at sige, det ikke er mega nuttet. Ja. Jeg tror, at vi skal stoppe med at snakke mere om det nu, fordi jeg kan godt mærke, at det er lidt pinligt, at jeg ikke kan styre mig. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil køre hjem. Jeg er kommet hjem nu, og jeg bliver hentet lige her om 20 minutter, og så skal jeg hjem til Nana. Jeg tænker, at jeg lige vil prøve den her t-shirt på, som jeg fik købt i Zara. Jeg elsker den her udskæring her også. Det er så flot. Cute. Succes. Nu venter jeg egentlig bare lige på, at jeg bliver hentet snart. Jeg tror lige, jeg skal have noget at spise hurtigt. Fordi jeg ved ikke lige, hvornår vi skal spise. Jeg tror, vi skal have noget pizza senere. Men I'm a little hungry. Så jeg tror lige, jeg tager en eller anden snack. Og ja, så skal jeg hjem til Nana og overraske hende.
dagen efter. Det er torsdag den 15. maj. Og jeg tænkte, jeg ville fortsætte den her vlog fra i går. Det var så hyggeligt i går til Nannas fødselsdag. Og hun blev lidt overrasket, da det var, at hun fik kanel. Hun havde det godt på fornemmelsen. Det var tydeligt at mærke på hende, at hun godt vidste, at der var noget i gære. Men derfor var det stadigvæk virkelig, virkelig hyggeligt. Efter hun havde fået kanel, så kom der bare en masse af hendes venner selvfølgelig. Og så spiste vi noget pizza, og det var bare virkelig hyggeligt. Og så kom jeg hjem i går aftes. Og derfor tænkte jeg, at jeg bare lige ville fortsætte den her video her, sådan så der er lidt mere kød på den her vlog. I dag, der er det som sagt torsdag, og jeg har sådan en rigtig hjemmedag i dag, hvor jeg skal få lidt styr på mit hjem og ordne nogle praktiske ting. Jeg har nemlig fri fra skole, det er slet ikke sagt, men det havde jeg i går og i dag. I går var sådan en lidt mere sjov, social-agtig dag, og i dag bliver altså bare sådan en dag, hvor jeg skal være herhjemme og være lidt praktisk. Jeg har lige fået hængt noget vasketøj op. Senere i dag, der skal jeg også op og træne. Jeg skal træne overkrop. Nu trænede jeg jo ben i går. Så det skal jeg også have gjort. Og ellers så skal jeg bare have gjort lidt rent og lavet noget meal prep og sådan lidt forskelligt. Jeg fik hentet den der pakke i går, som var de der bukser, der passede til den der lyserøde top, jeg købte i H&M. Så jeg tænkte, at vi lige kunne starte den her morgen ud med lige at åbne den pakke, fordi jeg er selv mega spændt. Men jeg hentede den i går aftes, efter jeg var kommet hjem. Og vil gerne åbne den på kamera, men jeg var simpelthen for træt i går, så jeg tænker, at vi gør det nu. Jeg har pakken lige her fra H&M. Lad os åbne den sammen. Jeg har købt bukserne i 2 størrelser. Jeg er simpelthen så meget i tvivl om, hvordan de skal sidde. Om jeg vil have, at de skal sidde lidt mere tæt og sådan godt bagpå, eller om de skal sidde lidt mere løst hele vejen ned. Så jeg har købt dem i medium og large. Og så skal jeg bare lige have dem prøvet og se, hvad for nogen der passer bedst. Det tænker jeg, at jeg vil gøre senere i dag. Og så skal jeg helt klart have dem på op og træne sammen med jakken senere. Jeg tænker, at jeg venter med at træne til en gang i eftermiddag eller aften. Og nu fik jeg lige hængt det der vasketøj op. Jeg lige har ordnet lidt i køkkenet, og så skal jeg have meal preppet sådan nogle æggemuffins, som jeg har set på TikTok. Jeg har lige fundet den her muffinsform frem, og de her også. Det er ikke noget, jeg prøver at lave for, men jeg tænkte, det kunne være meget lækkert at have i køleskabet, som man sådan kunne tage som sådan en lille protein snack-agtig. Så ja, jeg tænker, at jeg vil komme i gang med at være lidt praktisk. Jeg har lige fået lavet de der æggemuffins, som jeg snakkede om, og de er faktisk blevet ret gode. Jeg har en herover, som jeg lige har lagt til side, som jeg skal spise til frokost. De ser meget gode ud, synes jeg. Og så er jeg med at lave spinatvafler. Pandekager blev det så til, fordi jeg orkede ikke lige til at tage mit vaffeljern fra. Men det var faktisk, fordi jeg så en story fra Katrine Fisker, som havde lavet spinatvafler. Og jeg havde virkelig meget spinat, der skulle bruges. Så nu er jeg simpelthen gået i gang med den helt store spinatvaffelproces. Spinatpandekager er det jo. Jeg synes faktisk, at det ser virkelig lækkert ud. Jeg har lavet 5-6 stykker her, derinde på panden. Og jeg har stadigvæk alt det her tilbage. Den første endte med at se sådan her ud, og det føler jeg bare altid, det gør, når man laver pandekager. Så den har jeg lige lagt til side her, fordi så kan jeg spise den sammen med æggemuffin, tænkte jeg. Her lige om lidt, og nogle grøntsager til frokost. Det synes jeg nemlig lyder ret lækkert. Klokken den er 12:30 cirka. Så jeg tænker, når jeg er færdig med de her vafler, det er ikke vafler, når jeg er færdig med de her pandekager her, så tror jeg, at jeg tager op og træner noget overkrop. Jeg ville egentlig virkelig gerne have siddet udenfor i solen, ude i min have, men det blæser så meget. Og blæsten får det til at føles som om det er 6 grader, så det skal jeg nok ikke gøre, så bliver jeg bare syg. Jeg har faktisk lige været syg, fordi jeg netop har siddet ude i min have i lidt for koldt vejr, bare fordi jeg gerne vil have tagen. Det er ikke så smart. Så det gør jeg ikke. Egentlig bare det, jeg prøver at sige. Jeg laver min pandekager færdig, og så tænker jeg, at jeg spiser min frokost. Og så er det op og træne noget upper body. Hej igen. Se lige alle de her pandekager her. Jeg fik lavet så mange. Det er lækkert. Og jeg har lige spist frokost. Det var også mega mums. Og nu er jeg mæt og klar til at træne faktisk. Jeg skal lige have pakket dem her ind i noget sukkerpapir, tror jeg. Og så skal jeg jo have mit nye lyserøde sæt på. Jeg er mega spændt. Jeg har fået mit nye træningstøj på nu, og jeg er obsessed. Det er lidt meget. It's a little too much. Måske også vil nogen synes. Jeg ligner virkelig en skumfidus, når jeg lyner den her jakke op. Men jeg synes, det er ret cute. Og jeg synes lige, I skal se det på. Jeg kan lige prøve at sætte det her. It's a little hard to show.
Jeg ligner en stor lyserød skumfidus. Cute, men også lidt meget. Jeg valgte bukserne i medium. I large, der var de lidt store heroppe, og det synes jeg ville være ærgerligt, at de ikke sad helt tæt. Det tror jeg ville blive rigtig træt af. Så det er min nye lyserøde fedt, som jeg skal træne i. Og for lige at bryde det lidt, så har jeg taget en brun Planet Nu setup indenunder. Først havde jeg bare taget en hvid sportsbh på, som jeg er på, men jeg synes, det var lidt, ja, meget. Jeg tror lige, jeg skal vende mig til at have det her lyserøde på. Fordi ja, jeg har jo naturligvis ikke haft det på før, og jeg plejer at træne meget i sort og grå. Så det er sådan lidt ude af min comfort zone også, men det er også bare virkelig cute. Og jeg er rigtig glad for det. Ja, jeg vil tage og træne nu. Jeg tror ikke, jeg filmer derinde i dag, fordi nu tænker jeg, at I så min benworkout i går. Men ja, jeg vil tage og træne noget upper, og så ses vi. Det kan være, at jeg tager et par klips derop, nu må vi lige se. Men ellers så ses vi i hvert fald, når jeg er færdig med at træne. Jeg holder under sådan 3, det er ret nuttet. Nå, done with the workout. Jeg vil sige, det her outfit, det er cute, men det har også gjort mig lidt selvbevidst, fordi det er meget pink. Og jeg er ikke vant til at gå i noget, der er så lyserødt. Så jeg har været sådan lidt usikker under min træning, og det har jeg godt sådan, ja, det har jo selvfølgelig påvirket mine løft og sådan noget. Men det er lige meget, fordi da jeg kommer ud fra fitness, så er der en gammel dame, der stopper mig og siger, ej, hvor er du fin, og spørger, hvor jeg har købt mit sæt henne, og spørger, hvor jeg har fået sådan en fin dragt, og man kunne få den i andre farver. Altså noget, det var så nuttet, og det var bare alt, hvad jeg sådan havde brug for efter min træning, at jeg lige havde været lidt usikker, og så kommer jeg ud, og så, jeg ved godt, det er sådan udefra kommende validering, og det er ikke altid det, man skal være afhængig af, men lige i den her situation, der var det altså ret dejligt, at hun var så sød, og lige gav mig et sødt kompliment med på vejen. Ikke desto mindre, så har jeg altid fået trænet, og det var det vigtigste. Jeg har fået det gjort. Det var ret dejligt. Jeg sluttede lige af med 30 minutter på Stairmasteren, for lige at få a little sweat on. Jeg hader faktisk selv, når jeg ser andre videoer, hvor folk blander engelsk med dansk hele tiden, så jeg skal virkelig stoppe og lade være med at være en hypocrite. Hvad er det på dansk? I'm so international. Ej, men hvad er det? En hykler. Det skal der være med at være. Og dobbeltmoralsk, fordi det er jeg godt nok holdt op. Sidespor. Jeg tror bare, jeg skal køre hjem nu, faktisk. Og lave mig en iskaffe, tror jeg. Jeg skal lige købe noget mælk, fordi jeg har brugt alt mælken til de der spinatvafler. Så jeg skal lige købe mig en liter mælk hjem og have mig en kop iskaffe. Det kunne jeg godt tænke mig. Og så kan I lige se, hvordan jeg laver den, for det er faktisk noget nyt noget, jeg er begyndt at gøre. Det er nok fordi, det er blevet bedre vejr, at jeg begynder at lave iskaffe. Det gør jeg nemlig ikke så tit. Men det er ret lækkert, så det tror jeg, at jeg vil køre hjem og gøre. Og så skal jeg selvfølgelig også have mig et bad. Det tror jeg vil være en ret god idé. Men ja, jeg vil lige køre over og købe en liter mælk først og køre hjem. Hej hej!